Det næste, jeg husker, er, at jeg sidder på knæ og tager mig til hovedet. Og så er der så blod over det hele. Vi var på en fasanjagt den 24. november 2018. På et tidspunkt er der en af driverne, som skyder en fasan, eller der flyver en fasan op. Høj, flot fasan, og den bliver skudt ned i et skud, og det var helt perfekt. Og jeg stopper så drevet og beder skytten om at få samlet op, inden vi går videre. Efter han har skudt den pågældende fasan, gik ind i og skulle finde den, der valgte han. Og han ved ikke selv, hvorfor i dag. Han valgte at knække sin holdbøsse og tage den tomme patron ud og proppe den ny i og lukke den igen. Så følte jeg, at jeg bliver ramt i hovedet af et stort jernrør. Altså det runger i hele hovedet på mig. Men jeg kommer op på knæ, og så kommer de her, jeg tror vi var fire drevet, de kommer så hen alle sammen og får mig fastholdt. Og imens det sker, der sidder jeg faktisk og spytter tænder ud, kan jeg huske. Fordi at hele min venstre overmund var skudt i stykker. Men jeg kommer ind, og jeg bliver kørt direkte i en scanner, og så skal de jo konstatere, hvad er der sket med ham. Altså, jeg er jo ikke ved at dø, så de får bare kørt ud igen og konstaterer, at der ser havl rundt omkring, og det ene er gået direkte igennem mit højre øje. Og igen, det de kalder det gule punkt, det er hele centralnervesystemet i øjet. De får så helt kaldt nogle øjenlæger, og så bliver jeg opereret sidst på eftermiddagen. Jeg har så et havl sættende i kæben stadigvæk, og har et havl heroppe, og så har jeg så det, der sidder inde bag i øjenhulen et eller andet sted, der, som de ikke mente, de turde fjerne. Konklusionen blev, at det er den fraktur, der er kommet i knogler og alt det der inde bagved, som har gjort, at smerterne de er daglige. Jeg vågnede ofte om natten, lige i starten, og altså, det ødelagde fuldstændig min hverdag, det her, ikke også? Altså derfra, hvor jeg kom, og så derfra, hvor jeg lige pludselig blev parkeret, det var en anden hverdag. Fra at komme 600 km i timen, travlt med job og så videre, lige pludselig, så sidder man der. Det er faktisk også svært at kapere. Altså, jeg gik jo mange år på havlbøssejagt, hvilket jeg så har stoppet helt med i dag. Men jeg investerede en masse penge i hvad hedder det, høreværn. Phonax aktive formstøbte høreværn, 5.000 kroner, altså dyrt, som ind i helvede, ikke også? Og det fungerede, og for fanden købte jeg aldrig på briller. De har ikke kostet 5.000. Men ja, vi er jo dygtige og uovervindelige, men det er vi så ikke alligevel.